bliver det den 23. april. I dag der arbejder vi med koordination. Så det er sådan en start af 8'eren med et twist. Så første bevægelse er stand, hvor er der blokering. Så uden at tage hånden tilbage, slag, dobbeltspark, land samtidig med at blokere, dobbeltslag. Ja. Laver man 10 gange til den ene side, og 10 gange til den anden side. Så sætter man twist på, der hedder de næste 10 gange til hver side. Der hedder det 1 ligesom før, 2, når man så laver dobbeltsparket, hvor benet skal trækkes ind, så går man til side og lander samtidig og laver dobbeltslag. Den er der 10 gange til den ene side, og 10 gange til den anden side. Ses i morgen.